Det føles godt. Det er en glædens dag i Randers FC, specielt i en tid her, hvor der ikke er så meget at glæde sig over, så er det rigtig glædeligt og kan forlænge sponsoratet med en af vores store sponsorer, så det er vi rigtig glade for. Det giver lidt lys for enden af tunnelen i en svær tid, hvor der ikke bliver spillet fodbold, og vi hele tiden ser frem til, hvad kommer der til at ske, og hvornår kommer vi i gang igen, jamen så er det en rigtig positiv nyhed for klubben. Ligger godt. Bachmann op. Nedfald, der er den! Så kommer åbningen i det her derby! Sparkassen Kronjylland har så valgt at fremrykke dele af deres betaling af sponsoratet som en økonomisk håndsrækning til Randers FC i de her coronatider. Hvad betyder det for Randers FC? Det er klart, det betyder meget. Altså, vi er jo i en periode, hvor vi ikke har nogen indtægter. Vi har ikke noget matchede indtægter. Vi har ikke nogen indtægter i forbindelse med kampe osv. Så der betyder det rigtig meget, at vi får nogle indtægter her nu. Så det er en god håndtrækning fra Sparkassen. Hvad betyder det at have en partner som Sparkassen Kronjylland med på holdet? Det betyder rigtig meget. Altså, man kan sige, at hovedsponsorerne betyder rigtig, rigtig meget i forhold til, hvordan man kan agere. Og der er ingen tvivl om, at havde vi ikke haft en opbakning, jamen, så havde vi heller ikke ligget i Superligaen måske i dag, eller i hvert fald ikke haft de muligheder, som vi har nu. Så altså, det har stor betydning for både for Randers FC, men også for byen og det brand, som Randers FC er. Så det er enormt vigtigt, at vi har loyale og trofaste sponsorer her i Randers, og det har vi bestemt med Sparkassen Kronjylland.